velkommen til den første vlog i forhold til Powerland. Klokken den er 8:20 her fredag morgen, og jeg har lige smidt Magnus i skole. Jeg holder fri i dag, fordi at jeg skal have pakket og køre til Odense og sat udstyret op, så vi er klar til at give maks gas her lidt senere. Men det er ikke bare sådan lige, når man skal til lagen, og man har så meget, som jeg skal have med, så jeg må hellere komme i gang. Ja, så er jeg kommet frem til Marienlyst Center. Jeg synes ikke, jeg gad at filme inden for bilen denne her gang. Og jeg tror, at det stille og roligt er ved at gøre klar til, at der rykker en hel masse mennesker ind nu her. Kl. 4 åbner det officielt, men jeg har fået lov til at være her lidt før og sætte op. Og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Nu skal jeg have fat i ham, jeg kender, som står for arrangementet. Og så skal jeg finde ud af, hvor jeg skal være. Og så skal jeg slave alt mit grej fra bilen og derhen, hvor jeg skal være. Så det bliver hårdt arbejde igen, og det er bare mega fedt vejr, mega varmt. Men hvem gør ikke det, når der er 2 dages fuld power gaming i vente? Så er jeg inde i hallen, og der er rimelig hektisk aktivitet. Og prøv lige at se en gang, hvad man får, når man kommer til Powerland. Ja, musemåtte og chips og vand og lidt til at holde energiniveauet oppe. Og ja, her skal jeg sidde sammen med Magnus, og ja, nu har jeg selvfølgelig glemt, hvad det hedder, de der 2 streamere, der skal sidde der. Og der sidder nogle admin og noget andet med hernede i den her ende her. Så det skal nok blive godt. Så er det lykkedes mig at få slæbt helt gøjemøjet ind og sat op. Jeg er den eneste, der er kommet indtil videre. Der kommer jo de her streamere, og ja, jeg er ikke helt styr på, hvem der egentlig kommer, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg ved, at gamehuset kommer også, men de skal ikke sidde her, formentlig ikke sidde hernede, hvor jeg skal sidde, fordi de er blevet hyret til at kommentere de her professionelle Counter-Strike-kampe, der bliver spillet, og 100.000 i præmiepuljen til den professionelle turnering, og det er mig bekendt den største gevinst, eller præmiesum nogensinde i dansk e-sport, så det synes jeg er helt vildt fedt. Men vi går lige lidt videre, og jeg skal lige vise jer noget, fordi jeg havde lige startet med at slæve ind, og så tænkte jeg, så går, så tager jeg lige og kigger mig lidt omkring og ser, om der er noget andet. Men lad os gå ind og kigge herinde i den anden hal, fordi der er 2 haller. Der er den, hvor man sidder og har lag, og så er der ligesom sådan en expo-hal her. Kan I se? Og det er her, hvor sponsorer og ja, you name it, de skal være. Og så kommer der en scene, og hvis vi går herop, så kan vi kan lige gå op og kigge og se en gang, fordi det er rimelig awesome. Og selvfølgelig deroppe, jeg skulle sidde, men så skulle jeg nok være rimelig meget bedre til Counter-Strike, end jeg er, eller nogle af de andre turneringer. Lad os prøve at se en gang. Det er så her Astralis og hvad de ellers hedder alle sammen, at de skal sidde og fighte mod hinanden, og der bliver sat fjernsynsskærm op i rå mængder. Det bliver kongegodt. Det er jeg helt sikker på. Jeg glæder mig sindssygt meget. Det bliver noget helt andet end LAN-festen, jeg var til påsken sammen med Magnus, hvis I kan huske det. Det var også et super fedt arrangement. Det her, det er bare noget andet, fordi at det er meget mere e-sports orienteret. Der var også turneringer på det andet, men slet ikke på samme måde som her. Så det bliver vanvittigt fedt. Og jeg skal nok love jer, at der kommer en hel masse fra det her en arrangement på min kanal, så I kan bare holde jer opdateret. Jeg smider ud løbende, så I kan følge med i, hvad der sker. Men nu vil jeg køre hjem, og så vil jeg tage mig et særdeles tiltrængt bad, fordi jeg lugter simpelthen gnu. Det er monstervarmt, og jeg har svedt helt vildt af at slæve frem og tilbage med det her udstyr. Så jeg skal hjem tilbage til Svendborg og have mig et bad, og så skal jeg samle Magnus op, og så skal vi herind, og så skal vi i gang.